Jeg søgte ind på projektlederuddannelsen for at få en bredere profil rent arbejdsmæssigt og for at opkvalificere mine kompetencer, fordi jeg følte, jeg manglede nogle værktøjer inden for projektledelse. Det bedste ved uddannelsen er blandingen af teori og case-studier, og det er, at kurserne strækker sig over en vis periode, fordi man så har mulighed for at afprøve teorien hjemme i organisationen og snakke om det tilbage på skolen med sine medstuderende. Det, jeg har fået ud af uddannelsen her på DTU, har været et springbræt til en fuldtidsprojektlederstilling i den organisation, hvor jeg er nu, samt et teoretisk fundament og et sprog, som jeg kan bruge i projektledelsesammenhængen. Det, jeg synes, der er en af de største styrker ved uddannelsen, er helt klart blandingen af teori og praksis, og det her solide teoretiske fundament, man får med. Så jeg føler, jeg er virkelig godt klædt på til at være projektleder i min organisation. Og samtidig har jeg lært rigtig meget af de studerende, der også er herude, ved at høre deres historier og ved at lære om projektledelse i deres organisationer. Jeg synes også, at niveauet på underviserne er utrolig højt, og det har været en fornøjelse hver eneste kursus, jeg har haft.